Yes, jamen velkommen til mødet. Tina, mødet. Ja, Ja, mødet. jeg var klar. Ja. Mødet. Ja. Så, men er I klar til at høre, hvad jeg har på programmet her i dag? Ja. Ej, hvad har I lavet i weekenden først egentlig? Skal I lige høre. Hvad har I lavet i weekenden? Hvad han lavede? Jeg var i biografen. Biografen? Ja. Ja. Fedt. Ja. Hele weekenden? Ej, Jeg har kun været i weekenden. Ej, jeg har også været på arbejde. Ja. Nu må jeg også lige komme tilbage til arbejde. Det glemte jeg lige helt. Vi skal ikke bestyre det. Ja. Hvad spiser du egentlig? Det er sådan noget grøntsag, kylling, noget agtigt, men fucking godt. Nå, det kan jeg ikke lide. Jeg skal tage på toilet. Der er 2 udfordringer med mindfulness, og det er digitale forstyrrelser og fysiske forstyrrelser. Og her der ser vi altså, at Signe, hun sidder på sin telefon og bliver meget forstyrret af hendes telefon og det, hun sidder og spiser. Hvor at Claus, lederen, kommer ind og har et meget fysisk behov for at forstyrre med spørgsmål til Natasha. Og han afbryder faktisk mødet med at sige, at han skal på toilettet. Som så går ind og påvirker awareness, fordi at det slet ikke er til stede i det her møde. For at øge ens koncentration eller ens fokus til sådan et møde, kan man bruge Pomodoro-teknikken, hvor man sætter en timer, og hvor har fuld koncentration, og så sætter en timer på, hvor man har lidt pause. Nu vil vi vise et klip, hvor at der er fokus på at fjerne de digitale og fysiske forstyrrelser. Yes. Jamen, Hej. så er der møde. Skal vi lige pakke sammen Ja, her? det er fantastisk. Så bliver vi ikke forstyrret. Og har I fået til sig? Det Der har er jeg. ikke, så vi ikke bliver forstyrret eller noget. Er du klar? Nej, det er godt. Ja, det er godt. Nå, så vi skal jo snakke om, festivalsgæster jo. Om de skal komme ind på nord eller syd. Du er jo på nordsiden, og du er på sydsiden jo. Så jeg glæder mig til at høre jeres argumenter på. Var det nord, eller var det syd? Fuck, jeg kan ikke... Nej, jeg skal også til træning i dag. Hvornår var det nu, vi skulle mødes? Fuck, ja, nu kan jeg ikke... Okay. Nå. Vi skulle lige snakke om... Ja, altså nord, syd, øst, altså med... Ja, vi skulle snakke om det der nord, syd, øst og vest. Nej, var det ikke bare nord og syd? Du sagde til mig, det var nord, syd, øst og vest. Men det er bare nord-syd. Ja, det er, ja. Jamen, der står... Kæft, jeg bliver stresset, når du gør det. Nej, der er styr på det. Det er helt styr på det. Godt, så vi snakker om nord og syd. Ja. Du skal snakke om nord og syd. Ja, jeg snakker lige om nord og syd. Og jeg har skrevet noget ned her omkring nord... Nej, det var vest. Du har ikke styr på en skid, har du? Her har vi lige et eksempel på, hvordan man ikke skal gøre i forhold til mindful ledelse. Altså man kan se, at Signe, hun har slet ikke styr på noget. Hun er helt vildt stresset. Hun har alt for mange bolde i luften i form af alle de her papirer. Og hun stresser sine omgivelser og hendes kollegaer. Vi kan også høre, at Signe, hun blander sit privatliv sammen med sit arbejdsliv, hvilket giver hende en stresset arbejdsgang, og det giver ikke det her mindful tankesæt. Og her kommer et eksempel på, hvordan det ville se ud, hvis Signe havde mindful ledelse. Hallo. Hej. Jamen, Jeg er så stresset, det synes jeg. ej, det skal du ikke være. Det skal du ikke være. Okay. Jeg har fuldstændig styr på det er det. godt. Jeg har nemlig kigget i forhold til nord og syd engang, og jeg synes, det giver mest mening, som I kan se på den her og på den her, at det giver mest mening at lægge indgang i nord, og så herover i syd, så er det der, vi lægger vores samarbejdsbod med Kims. Okay. Fordi det vil give mest mening i forhold til, hvor folk de befinder sig, og hvor det er nemmest at Ja, for komme det til har jeg og altså fra. tænkt på hele natten, det her. Altså, Ja. hvor den skulle være hernede. Ja, og der er også et andet, der er faktisk lidt mere bilag her, hvor man kan se det lidt mere sådan, altså oversigtsmæssigt, giver lidt mere mening og, for det visuelle. Ja. Så det tænker jeg egentlig, at det er det, vi går med. Okay, Fedt, du har styr på super. det. Godt styr. Det er så godt. Det stresser mig totalt overhovedet ikke.